Jeg venter med sex til ægteskabet. Jeg tror på, at der findes en Gud. Jeg tror på, at Gud har en plan for mig. Jeg tror på, at Guds kærlighed overskygger alt. Jeg kommer i en frikirke. Frikirken i Danmark er en kirke, som prøver at være meget tekstnær til Bibelen. Prøver at hele tiden fokusere på det ord, som ikke har forandret sig, men så stadigvæk være en del af den kultur, som hele tiden forandrer sig. Bibelen for mig er nok noget, som jeg ser lidt som en brugsmanual. Lidt ligesom når man får en manual med fra IKEA. Og jeg tror, at Bibelen på den måde er et redskab fra Gud til egentlig at vejlede mig. Og det, som min kirke tror på, det er, at man for eksempel ikke kan vie homoseksuelle i kirken. Eller tror på abort. Min holdning, det er, at et liv er et liv. Men jeg tror også på, at man skal se kvinden bag det. Jeg tror også på, at man skal se hendes valg og det, som hun står i. Hvis hun er blevet voldtaget af en psykopat, så kan jeg virkelig godt forstå, hvis hun vil have en abort. Når man ser på de værdier, som jeg har som en ung mand og som kristen, tror jeg, at jeg får rigtig mange af mine værdier fra det samfund, som jeg lever i. Jeg tror også, at jeg bliver præget af min tro. Jeg tror, at nogle af de værdier, som jeg har som kristen, er noget, som kulturen i Danmark måske vil se som forældet. Hvis det er homoseksuelle, der bare gerne vil have de samme rettigheder som andre danskere, jamen det forstår jeg virkelig godt. Hvis spørgsmålet er, hvorfor vil Gud så ikke vi homoseksuelle? Men det ved jeg ærligt talt ikke. Der må man tage, hvad der står i Bibelen, indtil man lige pludselig får et eller andet at vide. Ægteskabet inden for min tro, det er mellem en mand og en kvinde. Så kan man tage sex før ægteskab. Der står der i Bibelen, at det hører ægteskabet til. Gud har givet mig nogle værdier, og en af de værdier, som jeg har taget til mig der, det er, at jeg venter med sex til ægteskabet. En af de værdier, jeg også har, det er, at jeg ikke drikker mig fuld. Når at man drikker sig fuld, så kommer man til at miste lidt føreevnen over ens eget liv. Hvis man tager den her tanke med, at man skal gøre så meget som muligt for egentlig at være noget godt mod sin næste, når man drikker sig fuld, så bliver det lidt en afvej til ikke at være sig selv. Det har jeg ikke brug for. Jeg hviler meget i hvem jeg er, og har egentlig ikke brug for den afvej. Jeg danser alligevel vildere end alle andre på dansegulvet, så det gør mig ikke noget. Hvis jeg skal ligne Gud og gøre mit ypperste for at vise hans kærlighed, så er det jo uden fordømmelse og uden nogen pegen fingre. For mig så handler det bare om at vise alle kærlighed.